Hej alle sammen. Hvad? I dag så skal det handle om, hvad kan man lave på en hel dag. Så siger jeg, man kan spille fodbold, man kan spille computer, man kan se tv, man kan spise chips, man kan spise mad, man kan spise alt muligt, man kan spille mobil, man kan gå i skole, man kan spille fodbold, man kan spille man kan for jeg skal lige lave den her. Jeg skal lige lave den her video. Jeg laver den her video. Jo.